Vidste du, at der findes programmer, som kan læse tekster højt og give skrivehjælp? I denne video vil vi vise programmet IntoWords, som kan netop det, og vi vil vise, hvordan man skriver med det, og hvordan man får læst op med IntoWords. Og endelig så vil vi også kigge på indstillinger, så vi viser lidt om, hvordan man tilpasser programmet. Vi ser her IntoWords, som jeg har åbnet, som viser sådan en bjælke her øverst op. Og den kan man for øvrigt minimere, så den ikke fylder så meget. Så bliver det sådan en lille en her. Og når man trykker på den igen, så folder den sig ud. Så man trykker altså på den her for at minimere den, så den ikke fylder så meget. Men den er altså, som den er nu. Og jeg har ganske almindelig Word her. Og nu vil jeg gerne lige vise, hvordan man skriver med programmet. Jeg går op og trykker på den her knap, og når jeg gør det, så kommer der sådan en rode frem her. Og der står lungekræft, det er jo egentlig lidt underligt, at den gør det, men står der nogle almindelige ord, og jeg har ikke skrevet noget endnu, så det, programmet ved jo heller ikke, IntoWords ved jo ikke lige, hvad jeg tænker mig, men det skal vi se. Det forandrer sig lige om et øjeblik. Jeg vil gerne skrive ordet undersøgelse. Ja. Og jeg går ind her, kan du se, og så skriver jeg Word nu. Ja, det gør jeg. Og nu skriver jeg lige starten på det. Og så sker der noget med forslagene her. Altså lige nu ved IntoWords ikke rigtig så meget om min sætning. Den ved ikke rigtig, hvor jeg skal hen. Så den kommer sådan meget konkret med nogle ord, som starter med UN, som jeg har skrevet. Og så kommer ordene herude. Men undersøgelser, det kunne være, man kunne kende noget, man har set noget før. Det kunne måske være det her undersøgelse. Søn står der godt nok, ikke? Men undersøgelser kommer her. Og, hvad nu, hvis man er i tvivl om, det er den ene eller den anden? Så kan man indstille programmet til lige at læse op, når man holder musen henover, så man lige kan høre, om det er det ene eller det andet. Fordi der er nogle ord, som jo ligner hinanden, ikke? Jo. Men altså, jeg stoler bare lige på den her et øjeblik, og så kan jeg trykke den ind med musen, og så bliver det sat ind i min tekst. Jeg kunne også have gjort noget andet. Jeg kunne også, hvis vi lige gør det igen, så kan jeg se, at der står et sekstal ud fra ordet undersøgelser, som jeg gerne vil have her. Og det der lille sekstal, det kan måske være lidt svært at se, for det er sådan lidt gråt, men det betyder, at jeg kan trykke på sekstallet på mit tastatur, og så ryger ordet ind der, hvor jeg skriver. Ja, men det er jo smart, så går det hurtigere på den måde. Ja, det gør det. Ja. Hvad nu, hvis du vil skrive, hvor du skal bruge nogle tal, for eksempel årstal eller sådan noget? Ja, der er et problem, ikke? Der er så et problem. Hvis jeg skal skrive 1945 eller 2008, så begynder den jo at sætte ord ind herfra. Ja, ja. Så der bliver man altså nødt til at gå op og fjerne ordforslagene. Og så kan man så skrive tallene, ikke også? Og så må man lige, hvis man vil have skrivehjælp tilbage, så trykker man igen, så kommer man op. Så det kunne være rart, hvis man kunne indstille det, men kan man ikke lige nu. Det, der er interessant med IntoWords, med skrivning, det er, at når man har skrevet det første ord, så begynder det at forestille sig, hvad det er for en sætning, jeg er ved at bygge op. Mm-hmm. Og der kan man opleve som her, at den begynder at vise nogle ord, som jeg har slet ikke skrevet noget endnu, men den viser sådan et typisk ord, som man vil skrive efter ordet undersøgelser. Undersøgelser viser, og undersøgelser peger, for eksempel. Må ikke det næste ord er på, peger på, at, ikke? Eller peger på en sammenhæng, eller hvad ved jeg. Men man vil opleve, at de ord, som bliver vist, når man først har skrevet det første ord, de er sætningsrelevante. Og man oplever også tit, at bøjningerne sådan set er rigtige, fordi det bestræber sig på at vise de ord, som passer ind. Ja. Ikke også? Så jeg kan bruge den første. Undersøgelser viser en sammenhæng. Jeg laver lige en stavefejl her i sammenhæng. Jeg har skrevet S-A-M-E-N. Jeg ved godt, det med to M'er, bare for at se, hvad der sker. Og så kommer der sådan en lille orange markering her, på alle de her ord. Sådan derude i siden. Ja. Ja. Og det betyder, at IntoWords siger til mig, jamen, altså der er lige en stavefejl her, der, og så kan jeg jo lige se, at der er ordet sammenhæng, og det er jo et med to M'er. Okay, så prøv at huske det. Ja. Så. Og så sætter du det ind. Og så sætter jeg det ind, ikke? Så det kan godt betale sig at holde øje med ordforslagene herovre. Ja. Hvis de nu begynder at blive røde eller orange, så skal man lige kigge lidt på det. Ja, det tror jeg. Altså det kunne være en måde at lære på i hvert fald. Ikke? Ja. Sammenhæng mellem, nu skal jeg undersøgelser viser en sammenhæng mellem rygning. Jeg kan ikke.
Nu er jeg ikke ordblind, men hvis jeg var, så kunne det godt være her, jeg havde sådan lidt, hvad kommer så? Ja. Jeg vil ikke bruge for meget tid på det her, så jeg sætter en stjerne nu. Og det gør jeg her på tastaturet, hernede. Altså den her chef-knappen, og så den der. Så er der stjernen. Så er der en stjerne der, ja. Ikke? Ja. Så sætter den en stjerne ind her i teksten. Og stjernen betyder, at jeg er i tvivl, men jeg ved, der er et G i. Og så er jeg i tvivl. Og så ved jeg, at den har sådan en endelse. Så jeg skriver det, jeg ved. Det er jeg sikker på, jeg må ikke gætte. Jeg ved, der er et R i, så er jeg lidt i tvivl. Men jeg ved, der er et G i, så er jeg lidt i tvivl. Og så er der N-I-N-G-endelse. Ning-endelsen. Det kan jeg også huske. Så det kan godt betale sig at lære de der endelser? Ja, det kan det faktisk godt, fordi det kan jo hjælpe mig til de her hurtige søgninger efter ordene. Og så kommer rygning faktisk her på fjerdepladsen. Og det var altså et Y for eksempel, ikke, som jeg ikke kunne huske. Det var det, som jeg skulle have skrevet. Så jeg sætter den ind. Ja. Og det virker som regel, men indimellem er der nogle ord, hvor jeg er fuldstændig lost, fremmede ord og sådan nogle ting, hvis man er ordblind. Ja. Hvad kan man gøre det der? Er der nogle andre ting, man kan gøre? Man kan altid google det. Ja, man kan google det. Ja. Ja. Men selvfølgelig kan man også, hvis man... Altså, der er også en... Her i IntoWords er der en mikrofon. Ja. Og vil jeg lige sige, det er der også i Office 365, som vi sidder med her. Men det er der faktisk også i Outlook. Men det er der ikke i Excel og PowerPoint og nogle af de andre programmer. Der er ikke mikrofoner indbygget. Men der vil man kunne bruge mikrofonen her. Nu vil jeg skrive lungekræft. Lad os se, hvordan det går. Nu prøver jeg at diktere det, fordi lad os sige, at godt spørgsmål, man kan ikke finde det herude. Ikke? Mm. Jeg trykker på mikrofonen her. Jeg trykker her. Ja, så kommer der sådan en knap over til venstre. Yes, det er den knap der. Og nu trykker jeg lungekræft. Det kom der. Det kom der. Ja. Man skal have lidt tålmodighed, synes jeg. Jeg synes, den lagger, der går noget tid, inden den så skriver ordet, men den er udmærket. Ja. Og bemærk, den skriver det med stort lungekræft, fordi den forestiller sig, at det er den sætning, jeg starter med her. Ja. Den var jo ikke... jeg skal lige fedte lidt rundt her. Sådan. Den er jo ikke klar over, at jeg skal... Nej. Jeg ved ikke, hvor du kommer fra. Netop. Nej. Men altså, det var jo en måde at bruge det på, kan man sige. Ja, ikke? Det var lidt om skrivningen. Og her i anden halvleg vil vi vise, hvordan man får det læst op. Og vi ser nu på oplæsningen med IntoWords. Jeg har også skrevet min tekst her, og jeg vil gerne lige høre, hvordan det var. Det kunne også være, at det var en indledning, jeg havde skrevet, eller et afsnit. Og så vil jeg gerne lytte efter, om der er fejl. Ja. Så jeg går op her og bare simpelthen sætter min markør foran og trykker på play-knappen. Undersøgelser viser en sammenhæng mellem rygning og lungekræft. Og jeg tror, jeg kunne høre det. Altså, den læste min sætning op her. Ja. Ikke? Og det, ja, så kan man få læst tekster op på den måde. Hvad nu, hvis... nu var det en tekst i Word. Ja. Kan du få læst op andre steder, andre programmer? Det kan man godt, men det kræver, at teksten kan markeres. Ja. Men der er jo nogle af de her PDF-filer, som man nogle gange oplever også i e-boks. Altså, eller hvis man er på en uddannelse, så er det en scanning. Altså, det er noget, man får udleveret fra studiet, som i virkeligheden er et billede i. Altså, du kender godt det der med, at man prøver at markere noget tekst, og så bliver det bare sådan blot, og man kan ikke rigtig markere noget. Der kan... IntoWords, det kan faktisk også læses op af IntoWords. Men så går man herop. Og så vælger man den, der hedder OCR, hvis man har mange sider. Hvis det er sådan en hel fil, man har, som man ikke kan markere i med tekst på, så trykker man på OCR. Og så står der sjovt nok, åben som PDF. Ja. Det betyder, at den åbner som PDF, selvom det var en PDF, men den åbner det, så det er markerbart. Ja. Så kan man markere teksten, og så virker oplæsningen. Okay. Og så skal man bare lige huske at sige, at det skal være det rigtige sprog. Ja, og det er jo smart, hvis der er EU og sådan noget. Lige præcis, netop. Ja. Og åben fil, nu har jeg ikke lige en her på den her computer, men man skal altså have downloadet filen først. Ja. Og det er relevant, hvis det er sådan 20 sider eller sådan noget, ikke? Og så vil man gerne have det åbnet, så man kan lytte til det, og også bruge teksten. Man kan jo copy-paste fra det, ikke? Men det tager lige noget tid. Det tager alligevel, det kan godt tage et minut, hvis det er mange sider, det skal bare vise. IntoWords er ikke crashet eller noget, det tager bare noget tid at lave den funktion.
Men hvad nu, hvis det bare er et enkelt ord, så er det jo lidt besværligt. Jo, altså, så vil man slet ikke køre det her på den her måde, fordi så er der sådan en hurtig en her, tilbage til samme sted, her hvor OCR jeg trykkede på lige før, men så er der en, der hedder billedlæser. Og det er sådan en hurtig en, hvor man ligesom trækker en ramme rundt om det, vil man have læst her nu, og så læser den det. For eksempel. Så skete der et eller andet med skærmen. Den bliver, ja, den bliver sådan lidt. Fordi nu er jeg ude i sådan, nu kan jeg trække, nu kan jeg se her, nu kan jeg med musen, kan jeg sådan trække en ramme rundt om det, jeg er interesseret i. Og så slipper jeg musen. Og så laver den en OCR kun på det. Forsendelser. Og der læste den ordet forsendelser for mig. Og det kunne være, at man bare lige har en indledning, men normalt, altså du vil ikke læse hele teksten, men bare lige høre, hvad handler det her om, eller lige have introduktion, ja, eller hvad. Altså så tager man lige på den her måde. Den er sådan hurtigere. Så den kan jeg læse alle steder, også alle steder, hvis det er et andet program? Fuldstændig lige meget. Ja. Den kan læse alt, ja, som i alt. Ja. Så den er meget nyttig, vil jeg sige. Det var lidt om oplæsningen. Ja. Nu skal vi se på indstillinger i programmet. Udover at man selvfølgelig kan skifte sprog her, hvis man nu har en engelsk tekst. Det tror jeg godt, man kan finde ud af, det er ikke så svært. Men profilindstillinger, det er der, hvor man kan indstille, hvordan skal IntoWords i det hele taget opføre sig, okay, med mulige forskellige ting. Ja. Så jeg prøver lige at trykke på den. Og så, jeg starter lige øverst her under oplæsning, lige der. Okay. Ja. Og der kan man vælge nogle stemmer, som er indbygget. Der er Stine, Anne, Magnus og Sara. Min favorit er Stine, jeg ved ikke hvorfor, men jeg synes, hun er mest tydelig. Der er nogen, der sværger til Anne, og det kan man diskutere i mange timer, ja, og der er ikke nogen løsning på det. Vi er forskellige. Nogen kan bedre lide det ene og det andet. Og her ser I min profil. Altså, det er min opsætning. Det er, hvordan jeg gerne vil have, at programmet skal opføre sig. Jeg har ikke brug for, at jeg får læst bogstavnavnet. Altså, A-B-E. Ja, det er alfabetets bogstaver. Altså, det er ikke relevant for mig i hvert fald. Hvis jeg gik i 0. klasse og skulle til at starte på alt det her, så kunne det måske være meget godt. Og bogstavlyd, den har jeg også rimelig godt styr på. Så jeg vil heller ikke have læst ord forstået på den måde, når jeg så sidder og skriver, så læser skriver. Nej, det har jeg ikke brug for. Jeg vil hellere høre det, når jeg er færdig med mine sætninger, for eksempel, ikke? Og det kan man jo faktisk læse sætningen. Det betyder, hvis man slår den til, så betyder det, når du sætter punktummet, så læser den sætning, du lige har skrevet. Det kan være en hjælp for nogen. Der er nogen, der godt lige kan høre, hvad var det egentlig lige, jeg skrev. Okay, og så er det en inspiration til den næste sætning, som man lige hørte før, først. Ikke? Men omvendt kan det være godt at slå den fra, hvis man bliver distraheret. Lige præcis. Så altså det kan man jo prøve sig lidt frem. Man kan ikke gøre noget galt. Man kan, ligesom ikke smadre programmet. Men det er det betyder. Læs fremad, det betyder simpelthen, at den læser indtil jeg trykker stop eller pause igen op i play-knappen heroppe, ikke også? Så læser den bare ind til, jeg trykker pause. Hvis den er slået fra den knap, så vil den kun læse til punktummet? Det skal vi lige prøve. Nu slår den fra. Og jeg sætter markøren her, og jeg går op og trykker play. Så siger den, vælg teksten først. Nå, okay, så vil den læse for en markering. Ja, så vil den læse for en markering. Så der er noget, så skal jeg måske gøre sådan her. Altså markere min tekst og trykke play. Undersøgelser viser ikke sig. Kan du se det, ikke også? Så, men det skal du så gøre hver gang, det er jo lidt... Jeg synes, det er bøvlet, ikke? Ja. Altså, så det er derfor, jeg har den sat på, fordi jeg kan bare godt lide, og så sætter jeg markøren, og så bare læse, ikke? Altså, matematik har jeg sådan set ikke prøvet så meget. Altså... Ja, altså, den kan jo læse nogle af tegnene, men den kan ikke læse alle tegnene. Nej. Den kan læse gange og plus og sådan nogle ting. Okay. Men hvis du kommer ud i den mere avancerede matematik, med kvadratrød og integraler, okay, og potenser og sådan noget, kan den ikke. Nej, okay, så det er et forsøg på at lave en, hvad skal vi sige, en matematikudtale. Ja. Altså, hvis man når til en formel eller sådan noget, så skal den sige det rigtigt. Ja. Men altså, den er ikke så avanceret. Nej. Highlight-ord, den er vigtig. Den har... anbefaler vi at slå til, fordi der kan man, nu vi går lige tilbage i oplæsningen en gang, og få den her læst op. Læg mærke til, at den markerer ordene efterhånden, som den læser frem. Undersøgelser viser en sammenhæng med... Så vi kan følge med i teksten, så vi bevarer vores orientering. Og det var altså highlight-ord, og den
Den er vigtig. Man kan også få den til at highlight en sætning af gangen, men så mister man jo den her ordgenkendelse. Ja. Altså det, der er vigtigt, når man er ordblind, det er jo i virkeligheden de nye ord, man ikke har set før, at man får dem vist og lyd til. Mm. Hvordan udtales det her? Fordi ordblind, de prøver at huske det som billede i stedet for med lyd til. Ikke? Så der er den meget nyttig. Og så har man selvfølgelig, som vi også kender fra iPhones, altså den her symbolik med en skildpadde og en harpe, hvor hurtigt skal det gå. Og jeg har min hastighed på 1. Ja. Det er læsehastighed. Ja. Så går vi videre til ordforslag. Og der kan man, og det viste vi også før i videoen, det kunne være, at man med ordforslagene, man var i tvivl om, var det det ene ord eller det andet ord, de lignede hinanden. Der kan det være, nogen synes, det er fedt, at man så ved at holde musen ind over, lige kan høre de forskellige ord. Og så slår man altså læsord i ordliste til, som jeg har gjort her. Der. Læsord ved indsættelse, det betyder, at hvis man så klikker, eller bruger genvejen, altså tallet, til at få ordet ind i teksten, så læser den ordet, når man sætter det ind. Det kan man også sætte til. Så det kan være et ekstra tjek? Det kan være et ekstra tjek. Foreslå næste ord, den skal altid være slået til, fordi det er jo netop, at den kigger på sætningen også, og man vil opleve, at ordene, som den foreslår, faktisk er relevante og passer ind. Stavehjælp, det så vi også før. Det var der, hvor havde jeg stadig forkert i starten af ordet, så vidste den alligevel det ord, jeg var ude efter. Det der med de orange markeringer, den kommer også med. Det er fordi, jeg har den her slet til. Og oversættelse, det er en lidt interessant ting. Jeg synes ikke, det virker på nuværende tidspunkt så godt. Men jeg kan lige demonstrere, hvordan det fungerer, hvis jeg skriver med ordforslag. I kan se her, at der står, der er ligesom sådan dansk til engelsk. Så der kommer faktisk prøv at se en oversættelse. Der kommer faktisk lung cancer hernede. Ja. Fordi det er det sidste ord, jeg havde skrevet. Og der kan man jo bytte rundt på sprogene, sådan så, at hvis du nu er god til engelsk, men ikke så god til dansk, jamen så kan du få den danske oversættelse, sådan, mens du skriver. Det er det, der er intentionen. Så du ved, om du er på rette vej med ordene på dit modersmål. Så det er egentlig derfor, de har lavet den. Men den er meget lang tid lige nu om at ændre sig. Så jeg skriver hurtigere, end den kan nå at foreslå noget, så det er jeg så ikke tilfreds med. Men det er den her oversættelse, og der sker jo ikke noget ved at den slå den til. Så kan man definere, ja, hvornår, altså hvad skal det korteste ord være? Det står standard på en, det vil sige, at jeg får vist alle ord, ikke? Også en ø og en å, ikke? Og i. Men det kan jeg jo ændre på at sætte den lidt op, hvis jeg ikke gider at se på de allermest primitive ord. Og det længste ord, det står på 40, altså der er ikke nogen, der er så lange, men altså så får jeg vist det hele. Men det kan man ændre på, som man vil, og man kan også ændre på, hvor mange tegn man skal trykke på, altså bogstaver man skal trykke på, før at ordet kommer op. Så er der noget, der er vigtigt. Det er den, der hedder fagord, symboliseret med en professorhat. Ja. Fagord, det er ord, som ikke er sådan helt almindelige, på almindelig dansk, men nogen, som er fagspecifikke. For eksempel på din uddannelse? For eksempel på min uddannelse, eller på mit fag, altså på mit kontor, når jeg skal skrive mails. Det kan være, det er noget teknisk noget, eller det kan være, det er noget socio noget, det kan være mange ting, men jeg skal bruge nogle fagspecifikke ord, som normalt ikke vil blive vist her, fordi de er så specielle. Og man kan altså indstille IntoWords til at vise nogle bestemte ord også, som er inden for sit fag. Så lad os for eksempel prøve med, jeg har lige sat den her på videregående uddannelser, men der er forskellige niveauer, men hvis jeg nu er på videregående uddannelser, hvilket svarer til, det kunne jo være, at jeg var sygeplejerske, så trykker jeg her på sygepleje. Og så får jeg faktisk en masse ord, hvor ordene kommer fra, hvor IntoWords kan vise mig ordene fra de her forskellige. Det er nogle fagbøger. Det er nogle fagbøger. Og jeg har for eksempel anatomi og fysiologi, hånden på hjertet, det er en grundbog for sygeplejerskerne, og den sætter jeg lige flueben på. På nogle versioner skal man også bare markere den, men den er god nok. Det er ikke altid, der er et flueben på alle versioner. Men nu, du kan allerede se det, prøv at se her. Det viste den ikke før. Der står hemoglobin og histamin og hemostasen og hemisfære. Så der kommer ligesom, og den er svagt lyseblå også? Det er den, og den er i kursiv. Og kursiv. Ja. Jeg kan slå flere til, som jeg vil, men det kan man sidde og lege lidt med selv. Der er ikke nogen gem knap. Man skal bare trykke her på krydset. Den husker det. Og nu lukker jeg der. Så nu er de altid slået til? Ja, nu er de slået til. Læg mærke til også heroppe. Nu er min professor hat blevet blå. Nu er den aktiv. Okay, så hvis jeg skriver noget, hvor jeg ikke vil bruge det, så kan jeg tage den fra? Nu trykker jeg på den igen. Nu bliver den sort. Nu forsvandt ordene. Nu skriver jeg almindelig dansk. Ja.
Det er almindelige danske ord. Okay. Og lige så snart jeg trykker på professorhatten, så får jeg altså faglige begreber. Der. Og så kommer de tilbage der. Lige præcis. Okay. Og nu vil jeg da gerne skrive et eller andet. Ja, jeg fik lige fucket lidt rundt her. Nu vil jeg gerne skrive, hvad vil jeg skrive? Brachialis. Det er et latinsk ord. Der. Kommer der, ikke? Ja. Jeg tror ikke engang, jeg kan udtale det der. Men det kan man jo så sætte programmet til. Ja. Bortset fra, den er ikke fantastisk på latin, vil jeg sige. Heller ikke, hvis du har slået den latinske der er ikke nogen, fra. Der er desværre ikke nogen latin udtale i, altså, hvor man kan tilpasse det til det. Det var der på nogle andre programmer, men ikke i N2H. Så der må man prøve at forsøge at overleve så godt man kan. Ja. Altså, den læser mere almindelig dansk, så nogle gange kan det altså lyde lidt mærkeligt på nogle ord. Okay. Det vil jeg sige. Så, men... Det var lidt om indstillinger, og lige en sidste ting her, tilbage til indstillingerne her, så er der noget, endelig noget, der hedder stavehjælp, og det er sådan noget, der må I nok heller lige spørge jeres underviser, som er jeres fagperson, som har rimelig godt styr på, hvor er det, I laver stavefejl og sådan noget. Kan ja, forklare, det er ikke noget, man selv kan gøre. Altså, ved du, hvad diftonger er? Nej, det er ikke som almindeligt. Jeg fik det lært en gang, og jeg glemte det, for jeg ikke brugte sådan. Men det er sådan noget med indstillinger. Ja. Så man kan få sin underviser til måske også. Men aller sidste ting, det er, at jeg sprang lige over her, men det er fordi, at det i virkeligheden bare kopier de her to knapper, der ligger her, det er bare kopier af indstillinger, for du kan se. Hastighed. Prøv at se hastighed, der var vi også før, det var også under indstillinger, der kan man også gå ind, men det er bare sådan en hurtig menu. Og her, den ved siden af, det var den der oversigt over, hvordan den skal oplæse, ikke? Og det er sådan set egentlig bare det. Så... Ja, det var det for den her gang, og der kommer flere videoer på vores YouTube-kanal. Følg med.